Der var vi heldige, Ole. Okay. Prøv lige at se her. Ja. Hvad er det, jeg skal se? Jeg kan ikke se noget. Prøv at se her. Vi har fået af det her store bøgetræ. Ja. Oven i rødderne. Helt oven i rødderne. Der kommer der simpelthen. Der står svampe op. Og det er noget, der dur det her. Det kan jeg godt love dig. Jeg lige skal jeg løse her. Den vokser simpelthen oven på roden. Nærmest. Selve svampen, selve myceliet, ja. Det er jo her tydeligt forbundet med bøgens. Ja, det må man sige. Og det kendetegner jo rørhatte. Ja. Prøv at se her. Masser af hule rør under selve paddehatten. Ja. Og prøv så at se her. Nu hedder du jo Ole. Ja, det gør jeg. Og i rørene, der kommer der, når man berører dem. Ja. Ja, sjovt nok. Ja. Så en helt speciel indigo blå farve. Og nu skriver jeg lige her. Ah, med fingre. Jeg laver lige et navneskilt. Et O for Ole. Ah. O og L har vi her. Ah. E og E har vi hernede. Ole er en svamp. Ole er en svamp. O-L-E er skrevet i rørene på den her indigo rørhat, hedder den. Ah. Ah. Selve stokken, den var fuldstændig flad og lidt svær at få med op her. Ah. Men ellers, så hedder den her faktisk punktstokket indigo rørhat, fordi stokken, den her tykke, massive, tykke stok, den er fyldt med sådan en masse bitte små røde punkter, der næsten farver rødt. Derfor har den det her underlige navn, punktstokket indigo rørhat. Indigo, hvad betyder det? Det er fra den blå farve. Og det er det blå, der er. Indigo blå. Ja. Og se, når vi skærer svampen igennem her, skærer vi lige. Ja. Prøv lige at tjekke. Den er meget fast i kødet. Ja, meget, meget fast i kødet. Nå. Så kommer der noget meget, meget fint gulligt kød frem, som straks farves indigoblåt. Ja, det gør det. Og se, det ligner blik. Det ligner faktisk blik. Og når vi tilbereder det her indigofarvede kød, så forsvinder den blå farve, og kødet bliver gulligt og fast igen. Så det er altså en meget, meget fin spisesvamp, vi tager med hen på lejrpladsen. Punktstokket indigo. Rørhat. En meget, meget fin spisesvamp. Og når du siger rørhat, så bliver jeg meget rolig igen, fordi så ved jeg jo, at vi er over i den gruppe, sikre gruppe. Lige præcis. Der findes ingen dødelig gift i rørhat i Nordjylland overhovedet, og det er meget rart at vide. Nå, så den skal vi have med op den på bundpladsen. Ja.